Det var persisk. Vi kommer fra samme land, men i aften er jeg her simpelthen, fordi jeg vil fejre Amin og hans frihedskamp. Det er det, jeg kalder det. Og jeg er også her som Jyllandspostens undersøgende reporter. Og det vil jeg gerne læse op for jer, fordi det jeg har i aften, det er et par hilsner fra folk, der ikke kunne være til stede her i aften. Så nu går jeg i gang. Jeg har lige fået dem, så jeg har ikke øvet mig særlig meget på det. Første besked kommer fra menneskesmugleren, der hjalp Amins familie til Danmark. Hej Amin. Du kan nok ikke huske mig. Du var lille, da din familie flygtede fra Iran. Jeg glemmer aldrig, da din far kom hen til mig og bad mig om at hjælpe ham. Jeg spurgte ham om, hvor han ville hen, og han svarede: et sted uden religiøse fanatikere, mullaher, imamer, tørklæder. Et sted med frihed. Tja, kære Amin, hvis du giver mig dit kontonummer, så lover jeg, at vi får jeres penge tilbage. Den næste, det er så fra Johannes Schmidt. Kender I hende? Ja, det må jeg. Hej Amin, jeg vil bare sige én ting. Du siger, du er fra Irak. Ja, Iran. Hvad fanden er forskellen? Der var en lille bogstav, der er forskel. Nå, men jeg har altså afsløret, at du ikke er flygtning. Du har aldrig nogensinde været flygtning. For det første er du ikke hjælpeløs. For det andet er du ikke rød. For det tredje har du en restaurant, hvor du kun laver mad med svinekød. Så smid du masken og vask sminken af. Jeg ved, du er en ondskabsfuld, kapitalistisk og racistisk dansker. Bare vent til revolutionen kommer. Og igen, det er mig. Den har jeg fået af min hemmelige giv. Og en besked fra, meget overraskende, fra Østtysklands gamle, nu afdøde Honecker. Ja, han siger: jeg ved, hvor du bor. Det er en frihedselskende kapitalist. Hvis ikke jeg var død, var vi kommet efter dig. P.S. Hils Ole Sono, giv ham et kys fra mig. I don't know. Nasakara. Hilsen fra Nasakara, mine nerver her. Det er helt fantastisk. Hej Amin. Det er mig, Nasser. Jeg har hørt, at du vil ind i dansk politik. Lad være. Please, gør dig selv en tjeneste, og lad være med det. Du er en mand, der holder, hvad du lover. Lad være. Hvad siger du det? P.S. siger Nasser Carter. Vil du ikke være sød og komme rigtig meget chili i Anders Samuelsens madhjem? Den sidste er Holger Danske, som har sendt en besked af min. Meget populær mand. Kære Amin, jeg ved ikke om du kender mig, men jeg er Danmarks nationale helt. Ja. Jeg sover hele tiden og laver ikke en dyt dagen lang og holder ferie hele tiden. Ja, men det er simpelthen fordi, jeg har 3F som farforening. Let's go fun. Nej, spøj til side. Du er en god mand, Amin. Du har knoklet hele livet, og du fortjener det bedste her i livet. Kæmp videre, min ven. Kæmp for den frihed, vi alle sammen sætter pris på. Med folk som dig i Danmark, kan jeg trygt sove videre. P.S. skriver han. Den eneste danske model, jeg er vild med, det er Helena Christensen. Jeg er meget stolt at stå her, og jeg er meget stolt af dig. Du har klaret det rigtig godt. Hvis du nogensinde skulle få brug for en opvasker, så ved du, hvem du kan ringe til. Mig. Pas på dig. Tak for det.